Jeg hedder Grete Hassing, og jeg bor lige øst for Viborg sammen med min mand Bent. Jeg har været med i repræsentantskabet i knap 12 år, så jeg genopstiller. Jeg brænder for fællesskaber, både de små lokale og de interessebaserede, men også de helt store fællesskaber, hvor man, når man ellers er mange nok, faktisk kan gøre en kæmpe stor forskel. Og sådan en forening er Forenet Kredit. Jeg tror ikke, at den danske realkreditmodel er en naturlov. Det er, fordi vi har en forening, der er en aktiv ejer af Nykreditkoncernen, at vi har den model. Jeg vil arbejde for en balance mellem de forskellige formål, som foreningen har. Jeg synes, kerneydelsen det er gode lån, billige lån, rabatter til vores kunder, og det er både nu og på sigt, og det er i hele Danmark. Der skal også være plads til, at vi kan konsolidere foreningens formue, og det er også fint, at vi arbejder for bæredygtigheden, både med konkrete projekter og vidensprojekter.